Hej sammen, velkommen til den her lille video her. Jeg vil gerne vlogge i dag, og det vil jeg på trods af, at jeg måske ikke har det særlig godt. Og have mistet for min mor for 2 år siden, og min morfar for 2 år siden til samme sygdom. Jeg synes i hvert fald, vi skal videre den her vlog her. Så nu vil tænke jeg, at jeg vil tage ud og handle, fordi det gør jeg ikke alle vlogs faktisk. Fordi at livet fortsætter, og vi må nødt. Og I shaker lidt, og det er fordi, at jeg er på vej ud af min indkørsel. Og jeg skal ud og handle lige nu. Så det er det, der foregår i dag. So far. Her er det der, hvor jeg er ude at handle, og det er koldt, og I kommer i tanke om, at I ikke har nogen behov på. Yeah, that's real. Shaker pineapple. Det er så ikke shaker pineapple. Det er shaker original. Men så ser vi, at jeg så lige gemme sig hernede. Kæmpe væk for omverden. Er det shaker pineapple? Shaker pineapple? Yes! Come with me. It's destiny. Der er noget at handle, så er nogle små ting, der irriterer mig. Og det er, når folk de ikke putter den der næste kundeskilt på, når de er færdige. Fordi at det er irriterende. Når du er færdig, så læg dog den skide næste kunde på og ryk dig fremad, så andre folk kan lægge deres ting på. Og nummer to, når du så er færdig med at betale og sådan noget, så rykker man sig om, du ved ikke, om nederst. Du ved ikke, man står ikke der, hvor folk skal betale og står og putter ting i varen, du ved ikke, man rykker sig bare lidt. Alting bliver meget nemmere. Og så en sidste ting, aldrig nogensinde, om I er ude at handle eller aldrig, aldrig nogensinde i jeres liv, sig fortsat god dag. Aldrig nogensinde, om du er service, eller hvad du gør, eller bare går udenfor, aldrig nogensinde sig, have fortsat god dag. Have aldrig nogensinde fortsat god dag, det er et no-go. Aldrig nogensinde sig det, fordi man ved aldrig, om den person, du står og siger, har fortsat god dag, lige har oplevet en rigtig forfærdelig. For eksempel den dag, min moster døde, var der en, der sagde til mig, fortsat god dag. Jeg ved godt, det menes som en have en god dag og sådan noget der, men bare lad være med at sige fortsat god dag. Bare sige have en god dag. Og en anden lille note, bare fordi nu bitcher jeg alligevel over en masse ting, så kan jeg godt bitche om det her også. Når du kører motorcykel eller cykel, husk hjelm. Motorcykel, husk din hjelm. Virkelig. På cykel, jeg vil anbefale at gøre det, fordi at det er ikke noget lovkrav og sådan noget der, men det kan gå rigtig, rigtig galt, og jeg vil hellere have, at mit hoved fungerer, end at jeg ser pæn ud til en cykeltur, altså virkelig. Altså, tage den skide cykelhjelm på, og tage den skide hjelm på, fordi at, hvad vil du helst, være en grøntsag, eller kunne leve livet? Og nu skal jeg nok lade være med, bitch, og mere. Jeg skal nok holde op med undtagelse, hvis jeg ser en eller anden 12-13-årig dreng stå og ryge. Så er det godt være, at jeg kommer til at sige noget der også, men det har vi skjult bare lavet på Instagram, så nu snakker vi ikke mere om det. Lad os komme videre med vloggen. Så jeg kom hjem igen, og jeg har tænkt sådan lidt, at jeg tror, jeg vil lave sådan en video, hvor jeg er sådan en bitch ud. Jeg laver sådan en ting, jeg hader, eller jeg ved ikke, om man kan kalde ting, jeg hader, men i hvert fald det, jeg hader, noget, jeg hader rigtig meget, bitch-video. Og hvis I gerne vil se det, skriv i kommentarfeltet. Hvis I godt kan tænke jer at se sådan en bitch-video, hvor jeg bare bitcher med hvad. Ja. Jeg ved ikke, man bare hader, at der foregår noget. Så er man bare sådan lidt, don't, stop doing it, stop. Så vil jeg gerne se det, så nede i kommentarfeltet, det kunne være vildt fedt egentlig. Nå, apropos fedt, så jeg har fået gryder. Jeg har fået gryder og pander, og jeg er så glad, I kan se her. Og ja, det her, det er vel kind of et sponsorat, eller hvad man kan kalde det. De har i hvert fald sendt noget til mig, og jeg er så glad for det. Experience by Tefal. Jeg har fået de her 4 ting her. Virkelig fedt. En kæmpe stor en. Og det er simpelthen sådan et låg, der er lavet sådan til at lave. Blive ved med, at det skal være sådan sådan fugtig og mør. Så det er sådan et specielt låg, der er lavet til det. Så den her, og sådan, man kunne lave en god steg i den her, tror jeg. Så det er bare stegen, det vil komme til at vede i sit eget. Og så sådan den her sauce ting til sovs og creme, og sådan lidt af hvert. Mega nice. Og så den her, det er sådan en suppegryde. Der er virkelig nice. Så hvis man nu har
kyllingerester til over, sådan noget kan man putte det ned i, og sådan noget, så når man sådan er færdig, ved ikke, løg og alt sådan noget, om færdig, og man skal have, fjerne måske, du ved ikke, marv og alle sådan ting, som der er måske ikke så lækre at spise, så kan man bare lige, op, og så er soppen dernede. Og jeg glæder mig. Jeg glæder mig til, at jeg skal eksperimentere med mad, det elsker jeg at gøre. Og så har jeg også fået sådan en her. Så det har jeg fået, det er super glad for. Jeg har også fået nogle panserglas, og jeg har den her, som jeg skal have lavet noget med på et tidspunkt. Og så har jeg også fået noget tøj fra Lazara. Dem har jeg fået af, før jeg har også fået de her lyserøde. Meget, meget lyserøde, beklager hundehårene. Meget, meget lyserøde sko. Og det er lidt specielt, for jeg havde ikke lige troet mig at rende rundt i lyserøde sko. Men jeg har fået dem her, og de er faktisk rimelig overraskende behagelige. Så dem har jeg på i dag til mit sorte outfit. Jeg mangler bare en lyserød jakke egentlig. Men jeg har sådan fået det i hvert fald, fordi jeg mener, jeg skulle lave en lookbook. Og så er det jo bare så genial, Maja. Det er så genialt at lave en sommer lookbook, når det er ved at være vinter igen. Altså helt ærligt. Prøv at se vejret. Jeg tog alt for lang tid at finde ud af, hvad jeg gerne vil have derindefra. Og nu er vejret ikke ligefrem sommervejr. Det er stadigvæk sådan nogenlunde varmt-ish. De ting, jeg har fået, det har været sådan, det er sådan shorts og nederdel og sådan noget. Så. Men we can work it. We can work it out. Så må jeg bare håbe, at vejret gider at være med mig en dag, hvor jeg har fri. Bunke snap. Ja. Så kan jeg klippe hår. Har jeg svenske garn igen? Du har mere end svenske garn. Har jeg mere end svenske garn? Det der, det er pony. Det er Robbe Kajer over det her. Det, vil se. Det er My Little Pony. Kender de dage, hvor der er så mange ting, I skal nå, og så mange ting, I gerne vil lave, og så mange ting, I skal ordne, og jeg har bare sådan lidt, du ved ikke, hvor du skal begynde. Sådan her lige nu, jeg har noget sak, jeg gerne vil lave, noget vasketøj, der skal ordnes, tøj, der skal ordnes, video, der skal laves, jeg har en video, der skal til redigeres, og skal ordnes op herhjemme. Der er bare så mange ting, og jeg har sådan en fridag nu her, og så næste fridag, jeg har, det er måske på torsdag, jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske næste uge, fordi det, vi skal nok til noget begravelse og sådan noget. Men du ved, der er bare så mange ting, der sådan rumler op omkring en, og man er sådan lidt, hvad skal jeg gøre? Men det, jeg så kan gøre, når det sker, for det sker tit for mig, at jeg bliver sådan helt, jeg kan simpelthen ikke vagt, der er så mange ting. Så går du råd, start bare med én ting, og sige, når jeg skal ud med skraldet, ved du hvad? Gå ud med skraldet. Jeg skulle også lige ordne vasketøj, men gå ud med skraldet først. Når du så ud med skraldet, så tager vasketøj. Så tager vasketøj, så tager du næste ting, og så når du det, du når det, du når det, når du ikke. Så efter en lille panikanfald, og helt sådan lidt, hvad skal jeg gøre, sådan noget her. Så det allerbedste, jeg kunne forestille mig, det var lige at sætte noget musik på. Og så er det bare med at gå i gang. Åh, se hvor du ligger forbi. En lille valg Baloo. Sådan, Baloo. Nå, I sad. De er simpelthen så trætte af at lege, at de begynder at lege, mens de ligger ned. Nu er de faktisk meget stille og roligt. Åh, er du den nye ven? Nå, så starter den en gang til. Ja, ja. Så skal vi i gang igen. Det er din hund, det der. Ja, ja. Okay, jeg har langt fra noget alt det, jeg gerne vil nå i dag. Jeg har stadig ikke masser af vasketøj. Jeg har vasket en del af det, men der mangler stadig rigtig meget. Stuen vil jeg rigtig gerne have gjort lidt mere hyggeligt, mere cozy. Jeg har nogle ting på en webshop og sådan noget der, som jeg også skal have placeret, og som jeg også gerne vil have EVC'er, og jeg skal også lige i gang med min webshop noget mere. Jeg skal sådan en video med webshoppen, og jeg har ikke fået lavet mad endnu. Det skal jeg så gøre senere. Ja, jeg har faktisk en ton af ting, jeg ellers skal lave. Jeg skal have malet en kommode, og der er rigtig, rigtig mange ting, jeg stadigvæk har, jeg skal have gjort i dag. Eller jeg skulle have gjort. Men igen, man kan ikke nå det hele på en dag. Selvom vi har stået op klokken 5 om morgenen og begyndt at køre ind til klokken 1 om natten, jeg vil ikke kunne nå alle de ting, jeg gerne vil have nået på en dag. Så jeg må nødt til at sige, at jeg når det, jeg når, og hvis jeg, det jeg ikke når, det når jeg bare ikke. Og det er bare sådan, det er. Okay. Du er fri, det ikke. Du skal slet ikke lave så mange ting. Kom. Og så når jeg har fri, så kommer den der. Kom ind i sengen. Ind i sengen. Du skal ikke lave alle de ting. Men vi skal snakke med de andre. Ja, vi skal.
Når jeg skal lave noget mad, og jeg har fået den nye krydser på plads til den der. Og jeg er rigtig glad for dem. Jeg synes, de er vildt fede, og det er en flot sort farve og sådan noget. Hvad skal jeg den her? Der er sådan en dut her nedenunder, så man kan ikke putte sådan en her i ovnen. Men på et eller andet tidspunkt, så skal jeg have, at man kan putte i ovnen, fordi det er meget godt til at eftersteje en bøf eller sådan noget. Eller så kan jeg også bare bruge den nye gryder egentlig. Det må jeg eksperimentere lidt med. Men den her, den skal lige varmes op, og så skal vi have noget kød på den. Og så skal jeg lave det her lækker taco shells. Så er maden færdig. Og der er rigtig mange af jer i min forrige video, der synes, at vegetarkød, det så mindre lækker ud end almindelig kød. Vi sidder lige og snakker omkring, hvordan vi kan forbedre vores hus og sådan noget. Så jeg tænkte på, om vi skulle se hænge den der. Det er da pænt, så er der også lys. Så det ikke sidder direkte på, men så spørgsmålet, om det ser mærkeligt ud fra andre vinkler af. All the decisions. Du er små fyr. Vi finder ud af det. Vi vender tilbage. Vi tager glas op i den her smart lanterne, som Maja har sælget på vunke.dk. Ja. Hvis I også gerne vil have fat i sådan en ind på vunke.dk, der kan man få fat i den. Og så kan man sænke den ned, så man ikke skal stå æg og sådan her brænde. Ja, det er så smart. Og så hænger den der fint, og kæden her med hele. Og så har man sådan en lille fin dekoration der. Så har man sådan en lille fin hjem der. Nej, ej, hvor er den hyggelig. Ej, hvor er det hyggelig smule. Skal jeg lige slukke den? Ja, og så er det bare super lækkert, fordi at det er ikke sådan en, som der er på jorden. Så man skal ikke til at støve sig ned under den, alt muligt. Dyrene kan ikke ødelægge med deres haler. Smarker dog. Men prøv at se, ej, det er så sødt. Det er hyggeligt. Vi skal måske have en mere hængende egentlig. Men nu må vi kigge på det. Vi kigger på det. Den er rigtig flot faktisk. Ja, vunke.dk. Min webshop. Kan man købe den? Hey. Det her det er noget tid efter, fordi at der har været så mange ting. Begravelsen og GG-festival, arbejde, og så har ligget syg med influenza og sådan noget i over en uge. Og det har været sådan lidt like, really crazy. Men jeg håber, I nød den her video. Vi er ret glade for den her faktisk, og vi tænker også på, at vi skal lave andre steder, og vi har sådan fået inspiration til noget mere i huset. Så det glæder mig rigtig meget til, og det kommer I selvfølgelig også med til at se. Og så, men jeg håber, I nød videoen. Jeg håber, I nød den første del af den, og hvis I ikke har set den, gå ind og kig på den. Den bliver meget personlig og sådan noget. Så håber, I nød det. I må have det fantastisk dejligt. Husk at følge mig på Instagram, Snapchat og Facebook, alle de her ting, og tjekke min website ud, købe nogle ting, købe lækre ting. Anbefaler I, så brug det Doa, eller Doas, eller hvad det hedder. Det koster meget mindre end på snor, forsendelsesmæssigt. Og ja, pas på jer selv, og pas på hinanden. Vi ses. Hej.